I dag skal jeg prøve et nyt brunchtsted på Østerbro, og jeg tager selvfølgelig jer med. Det er faktisk mine naboer, der har inviteret mig forbi til brunch, så jeg valgte at invitere nogle venner med og gøre det til en double date. Hvis du har fulgt mig i noget tid, kender du måske allerede Saga og Mathilde. De plejede at bo over for mig, men nu er de flyttet, og jeg savner dem. Så jeg har inviteret dem med i dag. Er man lidt inde i den danske gastronomiscene, kender man måske Kasper Nielsen. Han var tidligere kok på Alkemist, som by the way er den vildeste madoplevelse, jeg nogensinde har prøvet. Og nu har han så åbnet restaurant Grim på Rysgade, der tager udgangspunkt i råvarer, som Kasper får fra hans forældres gård. Og det var her, vi skulle spise brunch i dag. Vi fik en brunchtallerken med den klassiske bolle med ost, og kvaliteten var så fantastisk. Og det var hele stemningen på stedet også. Jeg har gået forbi så mange gange, og har så længe gerne vil prøve det. Så jeg er så glad for, at vi blev inviteret forbi i dag. Det var selvfølgelig også morens dag i går, så min søster og jeg havde inviteret vores mor til frokost. Og vi tog ind på Toldboden, som virkelig er blevet mit go-to sted. Det har måske noget at gøre med, at det er der min kæreste arbejder. Men jeg fik min yndlingskinoa salat, og så fik jeg vist min mor alle jeres fantastiske kommentarer på min video, hvor jeg ligesom forklarer hele mit familiesetup, og hun blev virkelig rørt. Så tusind tak, fordi I bare tog så godt imod den video. Jeg blev også virkelig rørt over det. Så tak fordi I så med.